Ja. Skal jeg prøve med beta? Ja, prøv det. Så tager vi beta, og så til sidst gamma. Ja. Nu kan jeg se. Ja, for fanden. Mand. Hvor er det vildt. Prøv at se. Ja. Se mønstret. Ja. Den laver nærmest Det er det, I nogle måler linjer. på. Nu kan se, at I sgu et billede af det. Ej, det er helt vildt. Det er nærmest nogle linjer, Det den er ikke engang laver. kun at måle. I både ser det og kan måle på det nu. Ej, hvor er det vildt. Jamen, det er sådan en form for... Ej, det så jeg en elektron. Den havde sådan ligesom form som et Y. Ja. Skal vi prøve gamma? Ja. Så. Gamma, den var også vild. Så går vi igennem. Det går også igennem den anden side, så... Ja, der skal et eller andet der. Er du sindssyg med? Vildt. Kan du også se, Kamal? Ja. For nogle gange så er det bedre det, hvor hans at se for enden. Der fik man bedre se mønster. Ja, her der er det. Rigtigt. Jo. Ja, helt for kan du selvfølgelig ikke. Så kan du også godt her. Prøv at fjerne den en gang. Ja. Ja.